Drenge, kampquiz forud for kampen mod Esbjerg, anden påskedag. Der er tre spørgsmål hver. Vi spiller med æren og 10 armbåndinger. To af de unge gutter i aktion i direkte duel. Hvad er forventningerne? Jamen, jeg tabte jo sidste quiz mod Åkvist, så jeg har da en revanche til gode, så det vil jeg da udnytte. Så vil sige, du er favorit, Daniel, eller hvad? Jeg husker også, du tabte til Åkvist for nylig. Ja, jeg tabte også til Åkvist, men jeg forventer jo altid en sejr, selvom jeg tabte her sidst. Første spørgsmål, Danny. FC København har mødt Esbjerg 19 gange i Superligaen i Parken. Hvor mange af dem er endt med FCK-sejr? 13 eller 17? 17 gange. Det er fuldstændig og aldeles forkert. Det rigtige svar var 13. Mikkel, hvad var sejrcifrene i den hidtil største FCK-sejr over Esbjerg? 5-0 eller 6-0? Det tror jeg faktisk var 5-0. Det er også fuldstændig forkert. Det var 6-0. Så I følges pænt ad. Anden runde. Den seneste gang Esbjerg besøgte Parken, endte det 1-1. Men hvilken FCK'er lavede løvernes mål? Var det Cesar Sansin, eller var det Marvin Poirier? Det var Marvin Poirier. Cesar. Det var forkert, Danny. Det var Cesar. Vulgemuth, inden Sansins mål var FCK blevet ramt af en udvisning. Men hvem blev smidt ud? Var det Ragnar Sigurdsson, eller var det Pierre Bengtsson? Det var Ragnar Sigurdsson. Det er korrekt. Første rigtige svar. Pres på, den. Det er skidt. Ja, simpelthen ikke. Så er der tredje runde. Der er ikke nogen svarmuligheder. Og så skal I sige jeres navn, hvis I vil have lov til at svare. Og gæt først. Emme? Bare råb alt, hvad I kan. I det seneste møde scorede en FCK'ers selvmål. Hvem var det? I må godt gætte. Ja, men jeg er med gætter. Det var Thomas Delaney. Altså, bare en seneste kamp hos Esbjerg, eller? Olaf. Ja, det var skidt, du har, ja, du har brugt dit gæt. Det er i orden. Så har vi 1-1. Sidste afgørende spørgsmål. Og igen, råb jeres navn. Hvilken FCK'er var den seneste, der scorede mod Esbjerg? Jeg ved, hvor kampen blev, men... Man kan ikke huske, kalde det paratviden, det her. Nej, det er det. Det er fandme dårligt. Jeg kan hjælpe så meget med at sige, at det var i november, tror jeg, i Esbjerg. Fuck, hvad er det, der scorede, mand? Du må da vide, du er med. Jeg tror ikke, jeg er med. Ja, det er rigtigt. Var det ikke... Ej, var det Lars? Nej, det var... Jamen, så får jeg mit... Okay. Nu... Det er lige før, du kunne nå at google, så længe vi var jo. Ja, men det er skuffende. Det ved jeg ikke. Det er Rui Gislason. Da-da, det er korrekt. Den kom langt. Hovedet google og... 2-1. 10 stærk. Problemer med skulderen, faktisk. Nu med dig. Hvordan føles det, Vulke? Jamen, jeg er rigtig glad, fordi jeg sagde, at jeg skulle have en revanche, og det... Det lykkedes sgu for mig. Det er fedt. Det holdt lidt hårdt, synes jeg. Ja, det er jo rigtig skidt af os, men jeg står med sejren. Det er jeg glad for. Må lige læse op på statistikken næste gang. Programmet præsenteres af Unibet. Sportsbetting på mobilen.